Okay, episode 1, descent. Så er der også to her. Skal vi bare trykke ready og starte også to? Ja. Always carry a big gun. Heavy weapons are essential to surviving the swarm. Der er et passende alabamebis der, hva'? Ja, der er sådan lidt, lidt hygge i gaden. Jeg tror, det er irsk folkefest, der kører i dag. Ja. It's St. Patrick's Day. Oh my god, it's Black Friday. Det er sådan hele apokalypsen starter. Okay, det her, det er jo Left 4 Dead. Det er jo Left 4 Dead starten. Ja, det er godt at være Left 4 Dead sættet til, ja. Hold da kæft. Ej, det kører egentlig fint nok. Ja, øj, det er faktisk rigtig fint. Det kører mega smidt. Fuck, jeg løber hurtigt, mand. Ja, det gør jeg faktisk også. Det er meget arcade-agtigt. Alright, let's head in. Skal man gøre noget for? Ja, nå, jeg er i gang med at tage det. Kan du ikke se, jeg tog brædderne, ikke? Jo. Okay. Jeg vidste bare ikke, om jeg kunne hjælpe til. Nå, der er snelle bambis allerede der. Kan vi, tror du, vi kan melee? Ja, vi kan melee på F. Skal vi prøve at melee dem? Ja. Åh, Dead Rising, man. Jeg skal stige level i melee. Watch out! Watch out! Og så bare gå rundt og melee alt. Ja. Jeg ved det ikke. Ah, gong it out! Hvad laver du, Janne? Ja, man kan springe sig selv. Ole, var det bare F, du trykkede for at finish dem på jorden? Men det kan... Jeg holder F inden, når de ligger ned. Assault shotgun. Man kan holde tre våben, du. Og kan man? Ja. Oh, så er der gang i den! Og der kommer mange derude, Ole! Og der er mange! Oj, fuck! I got you, homie, I got you. Shit! Oh, okay, der er åbenbart friendly fire, har jeg lige fundet ud af. Ja. Så det er ikke godt. Der er medkit lige her. Åh, jeg har allerede et medkit, så kan jeg bruge det til at heal mig selv? Ja, jeg kan så. Ja, på 4, tror jeg. Nå, man står bare og smører lotion på. Hjælp mig! Jeg kommer! Jeg kommer! I got you, man. Er det en fuck? Shit, var det en hunter? Og der er en tank herude også! Hold on, need immediate assistance! I see him. No more bull. Han døde hurtigt. Ja, jeg voldtog ham med shotgun. Hey, der er ammo og pisse lort herovre. Refill. Kom her. Refill frag grenade. Nå, man skal holde 4 inden for at apply med. Jeg skal bruge den shotgun her. Ej, hvad? Så var det i stedet for min... Okay. Sådan der. Ja, det er også i stedet for den. Jamen, det er fordi, jeg har et våben på 3, men jeg kan ikke bytte ud med nogen af dem her. Nå, det er fordi, det er heavy... Det er kun heavy våben, du kan have på 3. Ej, der kommer en væk! Jeg blev gasset af den. Shit. Vi skal lige finde en udgang her. Oj, der var en psykopat herinde. Hey, der er et crate, jeg kan åbne. Wow, payload rifle. That's fucking my weapon. Ja. Damn, hvor sygt. Hvordan kaster granater? Er det G? Nej, det er tryk på middle mouse button, så kaster du det. Hey, jeg trykker på L'eren, dude. L'eren kommer. Nå, ikke se. Der kan være, der er nogen inden, Janik. Ja, det kunne godt være. Det havde du satan noget med ret i, du. I'm fucking right. Nej, Ole, det er players, vi har med os nu. Er det? Ja, yeah. Se. Captain Ammo. Og Fashion Midnight. Oj, der kommer en under. Det er din kæmpe sniper skyder. See you later. We're headed down. Den har kun 6 skud, Janne. Nå. Jeg tror det er sådan 50. Ja, det er sådan en fed kaliber. Man løber langsomt med den. Og der er mange, Ole. Wow. Prøv at kigge ned. Kan jeg skyde den her krone ned på dem, tror du? Ej, dammit, det kunne jeg ikke. Nå, hvad er det, fordi jeg rammer glasset her? Dude, der er en assault shotgun herovre. Du kan tage min sniper, hvis du vil. Jeg ligger med at tage en sporting carbine her i stedet for en M4. Jeg kan godt se, jeg fik din sniper der. Den zoomer ikke så langt ind igen. Keep it down. My fucking god, der var mig. Ja. Vi skal åbenbart være en lille smule stille. Hey, der er også våben her. Combat shotgun og en SMG. Jeg
tror, der er en grund til, at der er så mange gode våben her. Ja, jeg er også lidt bange for, at der kommer til at ske noget. Clear all zombies. Det er jo, at vi skal clear zombies eller noget. Jeg prøver at se, om jeg kan skyde den krone ned herfra. Det kunne jeg! Woo! Oj, der kom nogen derovre. Wow! Wow! Ole! Oh my god, den explosive, den her. Lige ved siden af dig, lige ved siden af dig. De kravler op. Ja, jeg dræber dem her. Au, for satan, au. OF for helvede. Der er masser af skud. Den er godt. Der er skud lige ved siden af os. Den er explosive, prøv at se den. Bang! Det skal de ikke have lov til. Jeg kan bare nøjes med min. Oj, bag os! Lige ved siden af mig. Og der er revolver også. Sådan, alle zombies cleared. Okay, jeg har lige taget mig en revolver i stedet. Bort til for den der! Ole! Åh! Oh, Ole, hjælp! Ja, ej, cut it! Satans! Jeg healer lige. Ja, jeg healer lige også lidt. Nå. Refill ammo. Mere om bare om Left 4 Dead. Ja, det minder også rigtig meget om Left 4 Dead. Hey, han har en hunter på sig! Ikke mere. Hvad siger ni? Subway should be just across the street. Oj, Bob, why are you not? What? Hvorhen? Ja, I kom til defensive state nu gang så. Oh my god, automatic turret defense kit. Automatic turret? Bob, du er defense kit. Ja, jeg tog det under, man kan kun have en af dem. Ja. Så... Og der ligger en MGL rocket launcher her, tror jeg. Ja, det er i stedet for heavy, den tager jeg lige i stedet for sniperen, for jeg næsten ikke nogen skud til sniperen. Nej. Hvordan bruger man så det der? Vi skal defende her, kan man kan deploy det her noget. Ja, jeg kan vælge at deploy det her. Let's set up some defenses. I put up a defense here. Janik, damn, jeg havde kun én. Motorsav! Jeg har motorsav. Har du en motorsav? Jeg fandt motorsav på jorden. Åh, damn, you're lucky. I'm må lige se den. Prøv lige hurtigt at bruge den. Åh, den har 100 benzin. Woo! Og det skal jeg bruge til sidst. Ja, gør det. Wow! Oi. Wow! det er en god en, den her. Okay, skal vi begynde battle? Prepare defenses. De kommer om 17 sekunder, men jeg starter den lige. Ej, vi kan jo tage flere af de der turist-ting op. Nå, det skal du skynde dig at gøre, for jeg lige startede battlen. Jeg ved med, at der kommer rigtig mange herude. Er det en grenade launcher herovre, Jannik, som sender? Jeg har en grenade launcher. Okay, godt nok. Ja, der kommer zombies flyvende ud fra taget af her. Prøv at se dem. De hopper ud fra bygningen over. Der er mange. Damn, der er mange. Ja, I see it. Så er det granatkaster. Woo! Så løb jeg tør for granatkaster. Hey, de barbed wire der, de virker mega godt. Jeg kaster en granat ud og vinde ud. Og jeg har granater. Ui, den sad godt. Nej, bag os! Jannik, bag os! Hjælp mig! Shit! Jeg står og skyder på ham! Au. Damn. Jeg er lige oppe og hente nyt armor. Ja. Okay. Jeg tjekker lige, om der er flere granater heroppe også. Det er der. Ja. Husk at skyde kronerne ned. Hey, vores mate er nede. Shit. Jeg tjekker lige, om jeg kan få hjulpet ham. Ja, kom ned til ham. Ja, jeg hjælper ham. Oj, der er en tank! Der er en tank! Løb! Ja, den er god. Der vi går. Okay. We done did it. Så kan man gå hen og restock ammo i turreten også. Nice.
Okay. Let's get a move on. Yep. Oh, oh. Nej, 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 nej. Cancel grenade throw. Hvordan fanden cancel grenade throw? Skal du skifte våben? Nej, nej, det kunne jeg ikke. Jeg slår bare. Keypad. Beep, beep, beep. Oh shit. Run, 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 run. Åh, oh, det er et problem derovre. Der. Der er lidt af problem. Skal lige have det her medkit, jeg er ikke greedy. Jeg skynder mig bare at løbe videre ned, så jeg håber ikke I for langt bagud. Åh, man har stamina også, kan jeg se. Man stopper med at løbe sprint hele tiden. Jeg kan vel ikke få blive ved med at løbe sprint. Høj! Ah, jo. Så er vi nede i subwayen. Oh! Høj! Ja, der kommer et par stykker herude. Fanden! Høj, shit. Ja, man skal huske at holde dem bag sådan en choke point. Så har jeg her. Vi skal ned. Og der er mange! Der er en gang. Ej! Der er våben her. Ja, men der er også enemies lige der. Jeg skal se, om jeg kan få noget, der er mere automatisk end den her. Skud for langt, som jeg gider ikke at sidde og single tap. Hvad fanden, der er survivors herinde bagved? What the fuck? Der står skud om i hovedet, men... Der er en eller anden ovenpå, tror jeg. Man kan høre sådan... Oj! Nå, så kommer de. Så er det fandme motorsav, Tito! Get away from me! Bag dig, bag dig, bag dig også! Skal lige se, der bruger den her. Oh, hey, slap af! Nice. Supply crate. Found a box. Found a box. I found a box too. Found one of Stevie's goodies. Det er hernede. Oh, ah! Der er en hunter på mig! Tag ham med morsæven over det! Kom over til det, kom over til det! Hjælp! Ah! Au, au! Oh. Damn. Deliver. Gracias. Hvad fanden? Det er fordi, vi giver dem til dem her survivors, der er herinde bagved. Ja, vi skal finde tre mere. Ja. Ja, men hvis vores teammates bare lige laver det eller andet. To work today is to eat tomorrow. Oh, vi skal reach de her forskellige døre her. We gotta come. For helvede, mand. Åh, der kommer folk. Ja, jeg har motoren klar. Ja, jeg går lige hen og åbner den dør her. Åh, der er mange lige her. Ja, dem tager du da bare af. Jeg er nede og chill efter loot. Ja, der er to kister hernede. Ja. Jeg knipper dem bare, som om det... Åh, oh, der er mange. Åh! Gå ind og deliver en af crates'ne. Ja. Lever. Okay, we good? Jeg er allerede videre til næste pickup. Jamen, der er stadig en herinde også. Alright, jeg har den sidste case. Sådan der. Okay, we good? Get inside the train. Nu må vi køre med dem. Oh, nice. Tror jeg. Og vi skal bare lige have ham, der den sidste til at komme herhen. Kan han være her nu? Oh. Uh-oh. Uh-oh. Ja, den er ikke god. Flæt tårn fra satan! Flæt nu tårn! Åh, okay. There we go. Lad os lige sætte op. Ja. Crazy son of a bitch. Crazy son of a bitch! We've a train! Boop boop! Boop boop!